Jeg navigerer i en verden med et andet slags kompas, hvor social mingling og small talk gør mig vild du tilpas. Men hvis vi har noget til fælles, er samtalen nem, og når jeg bliver passioneret, lukker jeg aldrig røven igen. Du ved, du er autist, når du tænker bogstaveligt. Hvis din chef siger, du skal bare tage fat, bliver det rigtig ærgerligt. Du ved, du er autist, når din stedsans er væk, og den er svær at finde frem, fordi din stedsans er væk. Folk siger et og gør noget andet. Signaler i mit hoved bliver blandet. Regler følger jeg nemlig gerne, så det irriterer sgu min hjerne. Når I ændrer i vores planer, for jer sker det uden kvaler. For mig koster det dyrt. Det er et Tour de France masse styrt. Du ved, du er autist, når din særinteresse er folks stjernetegn, CPR-nummer og privat adresse. Du ved, du er autist, når du hører det hele. Hvis nogen lyser mere end en gang, brækker jeg deres næse. Du stiger på mig med et blik, og inden i mig siger det klik. Jeg græder for fuld smadre, mens jeg undskylder med noget freudiansk pladder. Det er noget med min barndom, siger jeg, selvom det lyder lidt abstrakt. Efter 30 år viser det sig, at jeg ikke kan lide øjenkontakt. Tak skal I. Det er fordi jeg er autist, og det ændrer det hele. Havde jeg vidst det før, kunne jeg have sparet mange penge. Og fordi jeg er autist, kan jeg nemt konstatere, jeg i stedet kunne have købt 200 golden retrievers. Det er ærgerligt, det er ærgerligt, det er ærgerligt. Selvom jeg er flad, så er jeg glad for. Jeg er på et spektrum i nørdecentrum, og det er særligt. En realist og perfektionist, men super kærlig. Og jeg kan klare alle tests, med mindre det er en opskrift fra fucking HelloFresh. Det var alt for mig. Kan have en dejlig aften.